Så skal vi have en fodboldsang. Sætravejens fodboldsang. 1, 2, 3, 4. Vi er hvide, vi er blå. Vi er ikke til at slå. Vi er hvide, vi er blå. Vi er ikke til at slå. Vi er temmelig seje her på Sætravej. Temmelig seje her på Sætravej. Når vi synger fodboldrock, kan vi ikke helt få nok. Vi siger kom så Sætravej. Kom så Sætravej.